Hej kære bønner derude. I dag så skal vi lave etiketter til vores eget køkkenkokkeri. Ingrediens. Skab. Skuffe. Kuffert. Hvad du end har at gemme det i. Ude på vores hjemmeside, hvor du har fundet dem her, der har vi en af dem, der hedder grøn. Og det er med de mest brugte grønne urter, som man kan købe tørre ude i butikkerne og putte i krydderiglas derhjemme. På side 2, der har vi instruktioner. Og her, der får vi at vide, at vi skal bruge et glas, saks og en limstift eller noget. Og jeg har fundet det her glas her, som er genbrug af, jeg tror det måske har indeholdt pesto eller kapers, som er tømt og rengjort. Jeg har en limstift, og jeg har en saks. For at I ikke skal sidde her og kigge på mig klippe i længere tid, så har jeg faktisk allerede klippet de 5 forskellige etiketter, som der er på arket. Her der har jeg oregano, fordi det tænker jeg, det vil jeg have i mit lille glas her. Så jeg har lavet det sådan, at der er forskellige størrelser, fordi at det kommer helt an på, hvilken type glas man har. Jeg har nemlig også fundet glas som det her, og der har jeg tænkt mig, at der måske skal være dild i. Og jeg har et andet type glas, som, det er også oregano. Men man kan bruge hvilket som helst glas. Og man behøver ikke at have ens glas til alle sine krydderier. Det er lidt hyggeligt, når det er en blanding af alt muligt underligt. Så her har jeg så mit glas, og tænker, hvilken markat, etiket, passer bedst ovenpå her. Og der tænker jeg faktisk, den er pænest. Og på siden, der kunne man tage en, der gik sådan lidt hele vejen rundt. Det fungerer også meget godt. En, der er lidt høj, og den passer ikke super godt til det her glas her, men den passede rigtig fint til det her glas. Der er så også en lille bitte en. Den fungerer nu også meget godt. Men jeg synes, jeg tager denne her. Og så tager jeg min limstift. Det behøver ikke at være sådan en limstift. Det kan også være en anden form for lim. Men den her ved jeg i hvert fald, at den fungerer med papir og glas. Så nu giver vi min god omgang lim hele vejen rundt. Og sætter den så på her. Bummelum. Sådan. Og vi tager denne her. Jeg har selv lavet dem her på min egen krydderiglas. Og der har jeg valgt at laminere toppen her. Fordi at mine glas, der fungerer det ikke med lim. Så jeg har valgt at laminere dem og bruge en varm limpistol til at sætte dem fast. Det kan jeg vise en anden gang, for jeg har det ikke lige her. Så, men her, der har I muligheden for at lave jeres helt egen køkkenkokkeri ingredienssamling. Og selvfølgelig, den dag, at glasene skal vaskes, så skal man nok lige starte forfra, fordi det er jo alt sammen papir. Så jeg håber, I har lyst til at lege med og være i køkkenet med jeres helt egen ingredienssamling med etiketter fra Kram & Krudturt. Hej og velbekomme.